Vi skal bruge sneglemotor, skruetrækker, endnu en brakonøgle. Sluk altid for strømmen og fjern kabel fra pilleovnen. Skru den ene side af sidepladen af. Fjern skruerne fra den ene side af bagpladen eller eventuelt begge sider. Bøj bagpladen ud, og hvis der ikke er plads, skal du tage hele bagpladen ud og lade det ligge på røgrøret. Tag hånden ind til sneglemotoren. Tag ved sneglemotor og drej den, så du kan se umbraco-skruen på ringen mellem sneglemotor og pilletang. Vigtigt, hold hånden under sneglemotor, ellers falder den ned, når du løsner skruen. Løsn skruen og sænk sneglemotor ned. Tag de to stik af. Fjern sneglemotor og tag den nye frem og sæt stik på. Vigtigt, sørg for at flade side på aksel på sneglemotor vender mod umbraco-skruen og løft sneglemotor op i hullet. Hold under sneglemotor og skru umbraco-skruen fast. Færdig. Monter nu bagplade samt sidepladen. God fornøjelse.